Hej så alle sammen. Året i år 2014 har egentlig været et ganske udmærket år. Først og fremmest så vandt vi VM-guld for hold for Danmark. Det var jo en kæmpe præstation, at vi kunne vinde på polsk jord. Oven i det, sidste Grand Prix i toeren, får jeg mig snus med på en tredjeplads, hvor jeg får en bronzemedalje. Har været en utrolig hård sæson, men jeg må sige, at jeg synes, at efter omstændighederne, så er jeg godt tilfreds. Jeg glæder mig allerede til den nye sæson 2015. Store forberedelser med den nye sæson. Så det bliver spændende. Jeg vil hermed gerne ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Vi ses i den nye sæson. Hej hej.